Ja, altså, jeg har ikke været startet lang tid. Skal vi se, hvor benzin der på. Der er lige lidt. Jeg ved ikke, om du sidder. Der er lidt på. Så, se. Blinklys foran, de mangler. Der, og... Jo, så skal bagbremsen der, den skal lige udluftes. Det skulle være tæt nok systemet, men det skal bare udluftes. Så, der er ikke fået gjort det. Så mangler batteri. Der ledningen, de er her. Det må jeg ved mangler. Ledningen er der. Og skal vi se. Sædet, det åbner du. Sådan der. Så sædet åbner. Så skal vi se, så prøver vi lige sådan. Chokker. Sådan. Så prøver vi uden gas. Skal vi den kan det. Og det er kortlys, det er langlys, og positionslys, og sluklys. Styrtårnen, det virker så heller ikke. Og så når man tager forbremsen, så lyser den der. Og omdrejningsstiller virker ikke, og når du sætter langlys til, så er der fuld benzin på. Men bremselyset virker. Lukken i. Er mere? Tror jeg ikke. Men tog lige noget benzin på puben der, halvt på. Så det starter fint. Den har ikke været startet i 3 uger. Snart. Og bremselys virker og det hele. Men det var det. Stil lige på plads igen der. Så. Ja.